Så er det nu, Sly. Holdet er samlet og klar til at hjælpe dig med at komme op til den boks. I resten af operationen er du bolden. Forstået, Bentley. Jeg nærmer mig. Det skulle ikke være noget problem at komme over de her mure. Ved du hvad? Det kører i olie her. Det hele funker. Det er jeg med på. Artilleri, kan du klare det skud? Jeg prøver at ramme. Glemmer det. Radiokontrol. Er i position. Bjergningshold. Totalt klar. Mini-ubåd. Showtime, baby. Telekinese. Hej, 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 hej. Godt. Det er århundredets forbrydelse, og bolden er i luften. Agent Hjerteknuser, indtag position til en Yank 86. Skifter. Jeg ser det. Bolden ruller ikke mere. Vi har en forhindring. Den klarer jeg. Den første er væk. Den anden er klar. Den tredje flyver. Hun videre på. Agent Klippe, klar til træstander. Højre, hører vi dem her, rykker. Lad det gå, Klippe. Bolden er i stedet. Okay, op på bare to. Flot arbejde. Bolden har en bane. Skifter. Bold anmoder en dør via agent Monark. Skifter. Affyrer. Hold afstand. Jeg har visuel bekræftelse på døren. Lapper. Bolden nærmer sig laboratoriet. Agent Dybvand klar. Spødgevær ned. Agent Dybvand affyr. Første ned. Begge styrkefelter nede. Godt arbejde, Dybvand. Skal det være en anden gang? Hvordan går det med konen, Richards? Fint tak, Dr. M. Pænt af dem at spørge. Tak. Og din søn, hvad hedder han? Mike? Og Mark, sir, han har det også fint. Ærgerligt, du ikke ser dem igen. Sir? Jeg købte gift i drinken til frokost. Beklager, Richards, men jeg accepterer ikke dårligt arbejde. Du skulle have ændret sikkerhedskoden fra 1, 2, 3, da du installerede det nye system. Jeg skal nok forbedre mig. Jeg sværger. Nej, du dør. Lige om lidt. Sir! Ja? Vandlækasse i laboratoriet. Jeg er på vej ned. Få fat i viseverden til laboratoriets elevator. Richards har sjusket. Coopers boks er for enden af disse kabler. Jeg er på vej til din position for at hente byttet. Skifter. Indtrængen alarm. Sluk for kanontårnene med den Sly Cooper, stokkens nye vogter. Det har jeg set frem til. Boksen tilhører Cooper-familien. Du er på privat område.
Nej, min naive dreng. Det er dig, der er på privat område. Jeg har skødet på denne ø. Dette fort er mit. Alt her er mit. Det omfatter nu nøglen til boksen. Giv mig stokken. Desværre, makker. Argus. Køb en kopi i gavebutikken. Hurtigt! Lad os omgruppere os med de andre. Følg mig! Du er svagslag. Jeg havde ventet. Spring! Stedet bliver oversvømmet. Vi har ikke meget tid. Tunnelen ryger. Skynd jer! Vi har næsten klaret den. Slået den lige frem. Du undslipper ikke, Cooper. Sly! Cooper, skatten er din. Den er min. Jeg kan ikke lade dig gå. Du. Den går ikke! Red dig selv! Hvis han vil spise, så spis den her. Det er, som de altid siger, ens liv passerer virkelig revy. Der var det hele. Hele vejen tilbage til min barndom. Som barn i en familie af mestertyve, var jeg den næste i rækken til at føre navnet Cooper videre. Men skæbnen havde andre planer. Min barndom blev stjålet fra mig, da en bande angreb vores hjem. Børnehjemmet, jeg landede på, var ikke så dårligt igen. Det var der, jeg mødte mine venner for livet. Bentley, der altid har været hjernen. Og Murray. Han er ham, der får tingene gjort. Vi holdt sammen gennem årene, og vores evner, vores selvtillid og vores rygte som 20 blev større med hver kup. Vi troede, de gode dage aldrig ville få en ende, og at heldet altid ville være med os. Hvad der bare gjorde tingene sværere, da vi til sidst blev indhentet af skæbnen. Så mødte jeg den her fyr, Max Sweeney, som påstod at have været med i min fars bande, dengang de var på toppen. De åbnede jobs over hele verden og fik samlet en ret stor del uvurderlige ting. Det var på det tidspunkt, at Max Sweeney fortalte mig alt om Coopers box. Min far havde åbenbart, som alle mine forfædre, gemt sine værdier på et hemmeligt sted. Hver af dem har forøget formuen gemt bag en dør, som hvis Max Sweeneys historie er sand, kun kan åbnes af en Cooper. Med hjælp fra nogle velplacerede stikord fra Max Sweeney satte vi ud mod den hemmelige ø, hvor boksen var gemt. Da vi ankom, fandt vi ud af, at en, der kaldte sig Dr. M, allerede havde installeret sig på øen. Det så som om, han havde forsøgt at åbne den i årevis, alt imens han blev mere og mere frustreret over sin mislykkede forsøg, og mere paranoid, som årtierne gik. Han havde bygget sig en hel fæstning, lige så lukket som Fort Knox. Det ville kræve præcision og kreativitet at komme ind på det sted. Og så ville det tage en hel her af første klasses 20. Det blev ikke nemt at finde og samle så meget talent. Men for at komme ind i Coopers box og hente min arv, var jeg villig til at betale prisen.